Jeg står her foran forfatterhuset på Vandel Efterskole. Vi skal nu finde ud af, hvordan det virkelig er at starte på efterskole. Så lad os gå ind og interviewe nogle guys, nogle friends, nogle homies. Ja, kom! Hej drenge. Hej. Jeg skal bare lige spørge jer om nogle få spørgsmål. Okay. Ja. Hvordan synes I det er at starte på efterskole her? Ja, det er vældig forstand. Det ved jeg ikke. Hvilken forstand vil du have? Altså, du spørger mig. Altså, om hvordan det er, eller hvad? Ja, hvordan er det at starte på efterskole? Altså, jeg forstår om at bo 4 sammen, eller? Ja, det er godt at bo 4 sammen. Altså, den ene af dem, ham kan jeg ikke så godt lide, men altså, sådan er det. Vi har det alle sammen. Hvem er den, ikke? Vi nævner ingen navne. Nej, det beklager jeg. Det gør vi sgu ikke. Drenge, jeg kan se, at jeg er meget sodavand her. I ved godt, det ikke er særlig sundt, ikke? Vi er ligeglade. Det er Peter. Ja, nå. Helvede, det er Peter. Hvad nok? Men det er helt nervøst, når vi kamera. Hvad med jer to? Synes I, det gør du på filmen så? Jeg synes, det er fedt, fordi så skal man ikke blive så meget også selv. Det er en positiv oplevelse. Det er en positiv oplevelse. Helt sikkert. Ja, jeg kan også huske dengang, jeg ikke var første skole. Det var fedt. Det var en sted. Så det er godt nok, jo. I må hygge jer, drenge. Jeg skal videre. Mange gange. Hils de andre. Du er klar, mand! Herinde bor Jakob, Rasmus, Jonas og Jeppe. Hej drenge. Hej. Nå, hvad synes I? Har det været fedt indtil videre på efterskole? Ja, jeg har det. Det er sikkert. Hvad går det sammen? Det var Er rigtig I gode venner, ikke også? Ja. Ja. Det var ikke godt. Ja. Jeg kan se, du har gang i noget. Nej, det er lige meget. Nej. Hvad? Men sådan her ser et virkelig værelse ud, altså. Også for de andre derinde, de drikker meget sodavand. Det her, det er rigtig drengeværelse. For ikke at nævne. Nå, vi var i. Ja, tak for besøget. Hej, jeg er Søren Nikolaj, og jeg går i 10. her på Vandel Efterskole. Og jeg skal vise jer videre her rundt på Vandel. Og nu vil jeg vise springsalen, som er noget nyt, vi har fået her på Vandel. Hvor man kan lave en masse seje ting herinde. Man kan badminton, der er nogle basketballmål, og så er der også noget spring med en springgrav og 2 trampoliner og en airtrack. Og nu vil vi snakke med en af, jeg ser om vi kommer til at snakke med en af badmintoneleverne, eller badmintonudøverne lige nu her. Hej Niels, vil vi snakke med dig? Ja. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Hvordan er det så at være elev her på Vandel Efterskole? Jamen, det er fedt. Vi har altid noget at give os til. Er det fysisk udfordrende nok for dig? Ja, i hvert fald. Altså, men er ikke altså lidt kold nu. Og rente. Og nu vil vi så se, om vi kan snakke med nogle springelever her. Don't die, you know the truth is some do. Don't write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. Kickstart to go. Ja, det er så Magnus, som er elev også her på Vandel. Og må jeg spørge dig om noget? Er det så en god nok efterskole for dig? Altså, nu kan jeg godt se, at du kan lide noget med spring. Er den udfordrende nok for dig så med spring? Ja, det synes jeg. Det er helt, der er ikke for meget at springe, men det er også sådan, at lige skal gå. Og det kan jeg godt lide ved den efterskole. Og er lærerne gode nok til at lære fra sig? Ja, det er de rigtig gode for. Må vi så se et ordentligt spring? Ja. Så har vi også lige vores sidste ting, jeg gerne vil vise herinde, som er vores styrkecenter. Og der er altid liv og løjer herinde i styrkecenteret. Så vi kan se, at det er de friske drenge, der er herinde. Ja, det tror jeg så, vi kolder væk det der. Så videre.
Ja, så er vi sammen lige til sidst vise jer opholdsstuen, som sådan er samlingsstedet for mange af eleverne. Så du lige følger med her. Der er altså mange muligheder at lære her. Man kan spille noget råbebold. Der er en, der sidder lidt under med noget spil. Så der er ingenting. Så vi tager her. Ej, det er her med snakken. Og andre handler også ikke. Vi går videre til det normale menneske. Men der er som sagt mange folk, der er tit fyldt med uger, og folk sidder og bruger i sofaen hele tiden med noget spil, eller nogen sover i dem, og nogen læser aviser, og andre sover der. Efter klokken, nej. Det er fint, ikke? Det er meget hyggeligt. Det er meget hyggeligt her. Det er stille og roligt, og der er tit første gang, kommer fra først. Så, men det tror jeg var det, vi havde. Skulle lige gå ind i mig her. For vores undervisning her. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch. Og derfor skal I vælge! My style is the bomb, the dang, diggy, diggy. Karu boy don't care with the bomb, the dang, diggy, diggy. My style is the bomb, the dang, diggy, diggy. Karu boy don't care with the bomb, the dang, Hej og velkommen til Efterskoleliv. I dag der skal jeg interviewe nogle dejlige drenge fra Vandel Efterskole, som der faktisk bor lige herovre i forfatterhuset. Lad os gå derhen og kigge om de er hjemme. Så vi går ind og kigger nu, så